WhatsApp-gamers.dk her i huset. Lad os få sat introen i gang. Så er vi tilbage igen, YouTube. Men i dag, der skal vi spille lidt Minecraft. Episode 1. Det er fordi mig og en af mine venner, vi har lige startet den her YouTube-kanal. Så håber jeg, vi nyder alt det, der kommer på, og ja. Vi spiller single player. Ja, det virker egentlig som et fedt sted at få bygget et hus. Ja. Bygge sådan et hus ind i væggen. Det kunne faktisk være rigtig fedt. Men ja, lad os prøve det. Værsgo der. Hvorfor fuck lægger jeg? Det giver sgu da ingen mening. Jeg fucking lækker. Det plejer jeg aldrig nærmest at gøre fra starten af. Jeg har faktisk en anden kanal. Den kommer faktisk i description. Ja. Men lad os nu få mig lidt cobblestone. Nu tænker I sikkert, kæft, hvor er du dårlig eller noob. Fordi jeg bruger en pickaxe til at hakke noget træ, et træ med. Men det gjorde jeg så, fordi at vi ikke havde noget andet valg. Altså vi havde jo kun hånden, men det vil jo tage længere tid. Så derfor gjorde jeg bare det. Men ja. Vi skal få bygget en rigtig fed. Et rigtig fedt sted, hvor vi slår os ned. Ja, vi slår os ned her. Det har jeg bestemt også før.
dejligt, at det stopper med at lægge lige nu. Det er fandme dejligt. Men jeg tror, det vi gør, det er, at vi filmer. Ja. At jeg filmer. Yeah. Mange gange her i dag. Nå ja, her. Sådan. Men ja. Hvis der er nogen, der begynder at skrive, kæft du er noob, så stopper jeg fandme med at lave den her Minecraft-serie. Hvis der er nogen, der gør det. Som der ikke vil være så rart, at der er nogen, der vil skrive sådan, kæft du er noob. Det vil faktisk være lidt irriterende, hvis der er nogen, der skriver det. Ja. Så er det bare sagt. Hvis I vil skrive det, så find en anden kanal. Men ja. Jeg skal lige have bygget den her trappe op. Der. Så ses vi i næste episode. Hej hej.